ved sulten. Vær så god. Nu håber jeg, at de kan betale for det. Betale? Ingen skal stjæle fra min vogn. Jeg beklager, herre, men jeg har ikke nogen penge. Tyv! Hør, hvis jeg går op til paladset, kan jeg få penge af sultanen. Er de klar over, hvad straffen er for tyveri? Nej, lad være! Hey, mange tak, gode herre. Hvor er jeg glad for, at de fandt hende. Jeg har let efter dig overalt. Hvad laver du? Spil nu med. Kender du den pige? Desværre ja. Hun er min søster. Hun er lidt tosset. Hun sagde, hun kender sultanen. Hun tror, at aben er sultanen. Åh, store sultan. Hvordan kan jeg tjene dem? Det er tragisk, ikke? Men nu er det i orden. Kom så, søster. Nu skal vi hen til doktoren. Goddag, doktor. Rart at se dem. Nej, ikke ham der. Kom så, sultan. Hvad nu? Kom tilbage, inden de er tyverpak!